disse kapsler. Åh, oh, ja, ja. Ja, ja. Så, der er lidt mere. Ja, der er lidt mere. Så går vi her og køber. Det er så spændende. Se, hvad din søster har lavet. Se, hvad din søster har lavet. Alle, alle mine orkideer, de har ventet. Det er din søster, der har lavet sådan noget, der har lavet. Det er du ikke glad. Det er du ikke glad. Ved du hvad? Det er fordi, din søster har brudt ud af sit blod. Jeg skal lave noget bedre til. Ja, vi er stadig sure. Se alt. Kan du se? Nej, nu er det trus. Prøv at se, hun driller hun.